Halløjsa. Hej. Så er det i dag, torsdag den 17. Yes. Og vi er klar til morgenmad. Ja. Du har været nede og hente runder. Ja, jeg har været nede og hente rundstykker. Mm. Til både morgenmad og til madpakker. Ja. Så det er sådan set bare det, vi er i gang med. Ja. Og så ser jeg, hvad vi skal. Det ved vi godt. Men det ved I ikke endnu. Nej. Halløjsa. Halløj. Nu er det blevet rigtig flot vejr. Nu er det blevet flot vejr. Det er også varmt i dag faktisk, når vi står her. Ja. Vi skal opad. Ja. Vi skal op til udsigtsgyngen. Yes. 760 meter opad i alt. Det er 680 meter på cykler, så 80 meter på gåben. Ja. Så var vi udsigtsgyngen. En lille sniltur. Fordi den ikke er så lang. Ja. Så jeg tænker, det bare bliver i turbo. Det gør det også mit vedkommende. Kører ja. Turbo hele vejen op. Ja. Og så skal vi op og se det. Og ned igen derfra selvfølgelig. Ja. Og når vi kommer ned, så er vi bare lige hurtigt parkeret cyklerne op og hente madpakkerne. Ja. Og så går det derover hver efter med liften op. Yes. Og ved særligt. Ja. Og så går vi ned deroverfra, ned til parkeringspladsen igen. Ja. Så det er dagens program. Det er dagens program. Yes. Med det aktive. Det aktive program. Ja. Og så finder vi på noget mere bagefter. Krøllebølle. Lille krøllebølle, ja. Yes. Så det. Godt. Men vi ses derude. Ja. Nå, det er der meget, jeg kan se bjergetoppe her. Og lige komme ud af byen. Så ja, man har kunnet se bjergetoppe hele tiden selvfølgelig. Men nu kan man se den uden hus på os, når man kommer heroppe af. Hæ? Kører vi ud af. Og det er flot. Det er virkelig blå himmel. Og klart. Og klart. Ja. Det er sådan noget, vi håber, vi har fået noget mere af, men sådan er det. Ja, nemlig. Det er også været 30 minutter ude i regn, ja. Ja, ja. Det er jo nærmest ikke regnet hernede. Ja. Ikke ønsket ude på tur. Nej. Der var en aften, det regnede. Ja, der var en aften, det regnede. Det er søndag, der regnede. Og så var der lige lidt... Men det var heller ikke ret meget. Nej. Ja, så er vi kommet 216 meter op. Ja, næsten 2 kilometer. Ja. Ja. Så Er det ikke cirka lidt over 6? Ja, der var flot her. Der kan man se over, den lyser lige derovre, eller lyser, skinner og et eller andet over på liften, når vi skal op. Ja. Så, og Patja Gofel. Ja. Og den her vej, vi skal. Ja. Den er sådan helt hvid i det, eller lys i det vejen, der har sådan nogle skinner på også her. Ja. Ja. Så rigtig flot, det er det. Ja, og lige holdt en lille pause her i 470 meters højde cirka. Eller ja, vi cykler 470 meter op af. Jeg ved ikke lige, hvor højt der er her. Det er nok 1400 meter sådan et eller andet. Eller 1500 meters højde her. Så vi kigger over af mod Slæk 2000 der. Man kan faktisk se derovre ved cykler over der. Man kan lige nok ikke se søen, hvis man kan fornemme, at der går en vej dernede. Der går skrå op der. Og så lige lidt længere ind, der kommer der en sø, vi sad ved. Og så den vej, der går ovenover, der går skrå til højre op af. Der cykler vi ud af. En gang der i 2020, der var her i sommerferien. Så nu går det videre op mod gyngerne i den der retning der. Så tror jeg, kommer sådan et lidt åbent område der. Nu må vi lige se, hvordan det ser ud, når vi kommer derop og cykler. Grine, hun har lige cyklet derhen af. Så har vi kommet i... Skal vi se, hvor højt vi er kommet i. Vi er kommet i... Eller hvor langt vi kommer op af her. Der er 60% stigning tilbage. Eller 60 meter, tror jeg. Ja, 643 meter vi kommer op af, ja. Ja. Så så fortsætter vi til fods. Til fods. Ja, op af her. Og var det 10 minutter færdig? Ja, der står 10 minutter på skiltet. Ja. Ikke lige de der skilte, for det er ned til byen. Ja. Så. Men her, det øverste Naturschauplatz. Så 10 minutter, ja. Og 60 meter så til synlædende. Ja. Så der går det opad nu. Ja. Der er stadig for god ben opad her. Jeg ved ikke lige, hvor langt vi har igen. Det er nok ikke så meget. Vi er nok gået halvdelen måske. Ja. Jeg ved det ikke lige. Eller mere. Der kommer en hårnål herhenne. Ja. Så tror jeg ikke, det er så langt, som jeg husker det på kortet. Ja. Så men nu skal også kun tage 10 minutter at gå op. Ja. Og vi har det gået i 5-6 minutter. Så nok under halvdelen tilbage. Nå, filmer lige lidt mere.
Jeg fik ikke lukket den før, så spørgsmålet er, om jeg har filmet eller jeg ikke har filmet før. Så udsigten har i hvert fald, og man kan se ned til hytten, hvor cyklerne står tæt på. Og så ellers over mod Elfer herovre jo. Og man kan se banen herovre, eller ikke, ja det kan man også godt se banen op til Slik 2000. Men man kan se vejen, den går derovre fra det grønne område, og så går lidt skrå opad, så inde bagved ligger søen. Og så ud til venstre og opad, der var vi cyklet engang i år 2020. Og så er der bare sådan lidt rundt her jo. Der er faktisk også en sti derovre midt på bjerget der. Det er noget med hernede i bunden, der er også noget. Jeg tror ikke man kan køre dernede, vejen den stopper, sådan da cyklen holder på dernede. Den går egentlig herud, og så drejer den lige rundt derhen i enden. Og så går den ned, og så bliver det til en sti til sidst. Men der er også sådan noget ret kraftigt vandløb dernede. Altså der kommer ikke vand lige nu, men det ser ud som det gør. Når det er sneen smelter, så kommer sikkert masser af vand ned. Og det er sådan nogle ret kraftige vandløb, ja. Så man kan ikke, ifølge Garmin-appen, der kan man ikke rigtig gå dernede. Det ser godt nok ud som om på Google Maps, at der er en sti dernede, så måske kan man ikke komme lidt andet på. Og så for lidt lokalkendt, eller har været dernede i hvert fald at kigge, om man helt kan gå der, nu når der ikke er smeltet vand dernede. Men meget fint herop, det skal det have. Men Grine, hun er gået ned, og jeg vil også tage ned af nu. Nemlig, så går den EA. Først auf gingen Beiner. AKA god ben. Ja, vi kommer et godt stykke ned mod hytten. Ja, der er kun 60 højdemeter ned måske. Men så var det kommet 30 ned i hvert fald, cirka. Ja. Har vi bergfyr der ender os? Nej, nej. Det går langsomt ned her. Langsomt, men speedy. Nu er jeg kommet ned til cyklerne. Og de er her stadig. Så der kom vi lige mødt, der holdt deroppe ved hegnet med hans cykel. Så nu lige kigge rundt om hjørnet her. Men som sagt, så fører den ikke rigtig nogen steder hen vejen. Den stopper bare, når man kommer herned i enden af dalen. Og det gør man jo lige derhen, kan man se, så er der ikke mere dal at hente i den retning. Så vi må have låst det her, fordi vi tager os op. Så går det nedad igen. Så tager vi bare nedad i 650 meter, indtil det er nede ved lejligheden. Så det tænker jeg ikke, det kommer til at tage ret lang tid. Vi kan lige se, hvor lang tid det tager. Rundt 3 minutter over 12. Så ser jeg, hvad den er, når vi kommer ned. Og om vi holder pause på vejen nedad, eller vi bare har kørt. Her kan man lige se vejen. Går lige hele vejen rundt der. Og så hele vejen derover. Så kommer hårnålen derover et eller andet sted. Og så går det. Det er jo der, vi ramte ind, hvad skal man sige, på vejen i går også. Så ja. Så derudad det går rigtig fint. Det skal det have. Og det er nemt hernede af. Vi har allerede taget skal vi se hvad den står på her, højdemeter. 215 har vi kørt ned af. Så det er rigtig fint. Vi kom 30 meter ned, så det var her vi kom i går også. Så det gik jo meget nemt.
Nu har kørt 250, så er det kun 300, under 300 meter højdemeter ned til byen. Og jeg har nærmest ikke trådt i færd. Jeg har ikke trådt i færd en eneste gang på hernede af. Der er kommet 458 meter nedad. Der mangler 185. Ja, det går. Så er vi tilbage ved lejligheden. Ja. Og det går hurtigt, ja. Vi lige har et par stop på vej herned af et kvarter har vi kørt, og det er jo ikke trådt i pedalerne overhovedet. Nej. Nå, vi begynder snart at komme byen nu. This is the gate to the city. Jeg ved ikke om det er helt. Der er stadigvæk lige grusvej her, men lige om lidt bliver det også faldet vej hernede. Her kommer de første hus, og så er vi snart nede. Der er der asfalt. Vi ser, om det er Carina med hernede af. Det er de pedaler her, de sidste få meter her. Så har vi stadig kender her. Whoopty. Tilbage i udgangspunktet. Ja. Rigtig, rigtig fin tur. Nå, der er vi griner også. Der var ikke meget et pedaltræderi her på vej nedad. Nej. Så, pedalers. Pedalers, ja. Hvad? 12 km siger min, det var jo. Og så 647 meter. Så jeg tror faktisk ikke, at det der stykke med, jeg gik. Jeg tror ikke, den har gået i gang. Jeg tror bare, den har stået på pause, mens jeg havde den i lommen. Da vi gik derop, for så skulle det blive lidt højere. Så jeg skulle være lige underkanten af 700 meter, helt op til gyngen. Ja. Så ja ja, men rigtig fint, det var det i hvert fald. Ja. Men nu går det derover af til banen derover. Man kan faktisk næsten se der ned hvor den starter fra. Så og så kører jeg derop på toppen. Så det gør vi nu. Ja, så er jeg kommet op til liften nu. Holder vi der. Så Kasa, går vi griner noget af. Hun går der ned. Ja, må ikke hun kommer her om mig også. Inden hun fortsætter for langt derhen af. Nå, vi skal herover, Carina. Nå.
$1 il casas her for at betale. Så så er vi op. Der blæser lidt med herovre. Vi håber bare, at det lag af bjerget derovre. Men som sagt, er der 20,5 grader faktisk i dag. Så det er jo ikke fordi, det er koldt på nogen som helst måde. Vi har ikke nogen jakke på op. To trøjer, så er det fint. Så kommer vi ind her. Hvis jeg så lige vognen ud, så er der også ind. Så er vi kommet ind. I Varnhem. Nå, vi kan ikke lige holde øje med, hvor langt der er op her. 974 meter skulle der være her i højden. Spørgsmålet om det er rigtigt. Ja, nu siger jeg 970. Og jeg nåede kun lige at få den startet lige i sidste øjeblik her. Så nu får vi se, om der har fundet noget GPS-signal. Her kommer lige en, hvis den kan nå ud af sendekameraet. Det er lige her, hvor liften også er. Har det svært at se igennem det der vindue, når vi er så meget sol på. Nu kommer der en igen. Ja, der kommer en der. Ja. Jeg ved ikke, om man kan se det. Ja, det er bedst, når der lige er skygge. Der. Ja. Jeg kan nok se det der nede af. Og her, igen. Ja. Ja, der er gang i det. Ja, ja. Nå, så ser vi så ved at være oppe i toppen nu. 600 meter er vi kommet op lige her med et øjeblik. Så 625 meter er det nok, eller sådan et eller andet 615 meter høj. Nå, det er spændende, hvor meget det blæser der udenfor, når vi kommer ud af den her. Nå, så er der lige her, og Rodelbahn. Hvor man kommer af. Vi lige set jo. Og jeg får startet banen også. Så nu er vi bare klar til at komme afsted. Aus tur. Det er fint. Det blæser ikke så meget, som det lige virker til i liften der. Hvorfor ikke lige her, hvor står nu? Her kan vi se over, hvor vi var før. Hvis vi tager lige det der stykke der ved de to bjerge, hvor det er lavest i det der midt i billedet. Så lige sådan en lille smule nede, der er der et grønt område, hvor der er en hytte i venstre side. Det var den der hytte, vi holdt cyklerne med, og så gik vi jo så de der 60 meter op cirka. Nå, der er lige en lille hytte dernede også. Ein Hütchen. Og der var vi da også ude og kigge, var ikke det? Det tror jeg faktisk, vi var den dag. Ja. Ja. En xylofon. Ja, en træxylofon. Ja. Nu kommer det hule træ her. Hvis den sagde sådan ud også, dengang den voksede, så er den ikke været særlig stabil. Nej. Nogle lomsterbilleder. Ja. Haser. Er det Haserland? King Charles. Så er vi på rette spor der, hvis det er Kongevejen her. Selvfølgelig. Hvad siger du? Ja, ja, lad os godt det. Ja. Jamen, jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror, det er en halv kilometer. 500 meter. Og 500 meter skal vi i hvert fald dreje, der er ikke rigtig så meget, at vi bare går derhen, og så skal vi tilbage her til igen. Okay. For man kan ikke komme ind på sådan en helt lille sti, kan man komme. Jeg har valgt at gå på vejene, ja, så vidt muligt. Ja. Her var den der, vi spiste i sidste gang. Ja, ja. Har godt ud. God udsigt her. Ja, ja, der kan se over mod liften. Det var det derovre. Ja. Og Innsbruck hernede af. Og Patja. Nå, vi går videre til næste udsigtspunkt. Ja. 450 meter. Og 450 meter skal vi i hvert fald et eller andet. Ja. Og det er egentlig bare en vej, der går derhen, den her. Så jeg tænker, måske ikke, at det er mere end det, der er derhen. Der stod nede fra
Det var nede ved liften, der stod det 42 minutter at gå fra liften derhen til det. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har gået. Men vi har da gået i 40 minutter, tror jeg. Lige kom ind og se din bænk der i fred og spise. Det er nok, hvis der er køer. Det er der nok heroppe. Ja, så kan man sidde derinde, uden der er køer, der spiser ens mad. Og her der kan man hoppe. Der er langt en skovmus kan hoppe. En frø. En... Det må være en mår. Og en ræv. Og en hare. Og en hund. Nej. Der er ting, man kigger på, når man kigger igennem lige. Og der står op på den anden side, hvad der er, man kigger på. Okay. Ja. Den her. Det er særligt. Okay, den der. Så det må være den deroppe, hvad? En af dem af de to der. På den ved siden af, det er Walters Spitze. Okay. Den der, det er Walters Spitze, og den der, det er særligt. Ja. Og heroppe, der er sådan. Ja. Sonnenstein. Ja, den der øverst op, og den der længst nede der, det er Hohe Wilderspitze. Ja. Og den der over til, altså den her nede, det er Hohe Burgstall. Ja. Og så er der en helt over i siden her også, som er til Riebenwand. Ja. Godt, godt. Men herude, ja. Den har vi ikke prøvet før, den her. Der er også lidt sådan herinde, man kan sætte i. Ikke fordi det er koldt som sådan, men det er lige fint nok lige med lidt sol her. Ja, ja, men så sidder. Ja. Ja. Så går vi igen. Vi må lige få en lille smut væk. Det skulle jo ikke have været 600 meter cirka, eller 700 meter tilbage igen den her vej. Og så 700 meter den modsatte vej, altså 1400 meter for at komme et tilsvarende sted hen, kan man sige. Men det virker til, at man kan komme den der Nack Maria Waldrast. Og så kan vi faktisk lige undgå de der 2x700 meter lidt frem og tilbage. Så rammer vi ned på vejen og kører her ind til. Er der faktisk både en vej ind til højre, vi skulle have gået, venstre vi skulle have gået på. Og så ude i spidsen, der rammer den vej, der går herovre på højre side. Men der var bare lavet den her vej her, man kunne komme ud på. Så jeg havde også godt set det lidt på Garmin appen, men man kunne bare ikke se den på Google Maps, den her vej her. Og det er selvfølgelig fordi den er nede mellem alle de her træer her. Og så har jeg sådan lidt tænkt, at det kunne sgu være, det var sådan en lille bitte sti, der er træls at gå på. Men den er meget fin at gå på den her. Så det er den vi tager. Og lige nogle træer her, der er vel lidt ud over stien, der lige er blevet savet af. Nej. Ja. Også en deroppe, der er væltet. Den står bare og støtter op mod de andre træer. Ja. Ja, det godt var det der. I 23. I sommerferien var det faktisk, ja. Ja, der var lige lidt mere udsigt. Vi er ikke gået ret langt. Vi er gået en 500 meter måske, siden vi spiste. Så der kan man se ned til, ja, men det er jo faktisk ned til os selv, ja. Det er det, for det er Fulmet over til venstre, og så er det vores by, der ligger over til højre. Man kan faktisk se ned til os selv. Vi må bo derhenne på enden af altså den by over til højre, og så til venstre side af den. Det er der, vi bor. Om bagved der, ja. Der er gået tydeligt set den vej, vi kørte på, da vi var oppe ved Gyngen her til formiddag. Jeg har lært det her. Skole Egon. Ja. Noa, fjerde klasse. Ja. Så er vi på ruten igen. Ja. Efter vores smutvæg. Ja. Så kan vi lige se, når den siger, at den rammer her. Den siger stadigvæk 11 meter fra, men det er den ikke. Ja. Så kan vi lige få lidt stats, hvad vi har. Ja. Og det er en lille kapel. Ja. I Hytters. Det ser lidt nyere ud. Ja, det gør den, ja. Ja, nymalet. Ja, det er de kæren, der er i gang. Så er der lige udsigt igen. Det er stadigvæk over mod Slik 2000. Ja. Men det bliver meget det samme udsigt.
på vej nedad i forskellige vinkler. Man kan ikke kigge ind i dalen her, fordi vi har det der Særlesbjerg, der er over i vejen. Jeg har lige fået en statue derovre. Det er okay her. Fulpens Midas Nøjstifters øl. Ja. Det er bare en fætter, der står der. Nå, det er ikke lige til at læse, hvad der står. Nå, der kommer en hare på skiltet nu. Ja. En hare, der mis. Arktisk hare. Vel. Arktisk. Er det et arktisk område, vi er kommet til? Nej. Nå. 5,06 km tilbage har vi på ruten. Ja. Så jeg ved ikke lige, hvor vej vi har nedad. Det kan vi ikke rigtig se om. Så tror jeg ikke. Og det er faktisk godt, at vi godt kan det på uret måske. Og vi ser, der er en lille hytte derovre. Eller et udskænkningssted. Det kommer forbi på en af de måder, man kan cykle op på. Men man kan ikke se den hjemmefra, men den ligger også lige oppe i den der kløft, der man godt kan kigge over på. Men så kommer man op på en anden vej. Og man kommer på vejen cirka der, hvor vi kommer ud også. Og så skal man så over på det der bjerg og køre, så kan man godt se vejen derovre, så kører den rundt om, og så kører den sådan lige et par kilometer ind i dalen og drejer rundt. Og så kører den over mod Fulpens. Og så... Ja? Nu er kommet sunshiner her. Ja, der var sunshine hele dagen. Men der er bare ikke skygge lige nu, fordi nu er der ingen træer her. Ja. Tænker jeg, at der kommer en bakkende lastbil heroppe af. Ja. Og en på cyklen nedad. Han bakkede ikke. Nej. Han kørte lige frem. Ja. Nå, der er kommet godt på forhindringer på vejen her. Ja, vi er gået på forbudt område. Fordi der stod vejen var lukket, men vi ved ikke lige, hvad vej vi ellers skulle gå. Det er den her vej, vi skal for at komme ned. Så Jeg tror ikke, at jeg kan komme i timer eller nej, det er ikke så galt, når man går. Fordi så kan man bare gå ud til siden, jo. Ind i skoven bare. Så jeg synes også, vi skal slå et sving hernede om 538 meter. Så der stopper det nok nede. Ja. Kunne man forestille sig. Ja. Nu er jeg kommet til den her hårnål her. Det her morass her, det fortsætter der ned af. Se om der er lidt mere skilte her. Med lidt mere info på, end det de kunne klare deroppe. Ja, der står heroppe. Midas. Ja, der er ledet af, vi skal Midas. Nå, så er vi kommet til næste hårnål. Og her fortsætter det også. Men det er rette vej, vi er på. Det vidste vi selvfølgelig godt. Men man kan også være kommet deroppe fra. Den kan selvfølgelig være stoppet et andet sted af vejen deroppe. Nå, vi fortsætter. På den forbudte vej. Ja. Nå, nu har vi lige fået en lille smutvæg. Ja. Så det var dengang, der var lige omkring 2 kilometer tilbage af turen. Ja. Der var der lige en afstikker ind her, hvor der også stod Midas på. Ja. Som vi også skal til. Ja. Så den her, den skulle være 20 minutter kortere. Eller den skulle være tage 20 minutter at gå derned. Den vej, vi skulle have været på, skulle tage en halv time. Så noget tyder på, at den er måske lidt mere stejl et eller andet sted. Men nu får vi se. Ja. Nå, her har vi jo liften med Stationas. Så så må vi se, hvad for en ende af byen vi kommer ud i her, ja. Når vi kommer ned. Ja. Ja, så kan vi lige kigge over mod Innsbruck igen. Så nu lige kommer jeg, det har jeg fortalt, kommer lidt på en afstikker her, fordi vi ikke gad at blive med at gå på det der. Så der stod jo som sagt, at skulle tage en halv time ned den vej, hvor vi ville have gået ned, og så 20 minutter den her vej. Men der var sådan en, hvor man bare skulle ud i det der gå, altså ikke lige det der, men sådan en sti ned.
Og det er muligvis den, der har taget 20 minutter. Men den fortsætter her, han er også derovre skilte, at man kommer ned samme sted. Man kommer sikkert ned derude. Der er byen, ja. Man kommer nok ned der i det der hus der, så skal man gå hen til parkeringspladsen. Der er dernede parkeringspladsen. Man kan se, der holder nogle få biler dernede stadigvæk. Så... ja, ja, man tænker, at det der nede af den der lille sti, der er inde i skoven, det tror jeg, der er en dum idé. Giv sig i kasten med det. Altså, der er selvfølgelig en sti, men det var ikke særlig nem at gå på nødvendigvis. Flere skilte. Må nok komme op der. Ja, det går i hvert fald opad, kan man se. Kendte ikke lige stederne, det gik op til. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det hedder tingene, der er for rigtig. Nej, nu ser jeg til gengæld ud fra, at vi er ved at komme ned i byen. Der er parkeringspladsen, den er lige hen imod solen faktisk. Ja, man er tæt på at være nede nu. Ja. Dann hast du ein Wasserlauf. Wo laufst du hin? Også fordi I får lavet de trapper, som jeg snakkede om før. Så er den her retning her. Nok til venstre om lidt. Ja, man kan se op, hvor vi kom fra. Oppe i skoven deroppe. Var det jo, vi gik rundt derop. Ja. Man tror, vi er gået deroppe også i det lidt åbne område. Vi var der sted, vi kunne kigge ud ned i byen. Ja. Ja. Så går det bare sådan mere eller mindre lige ud nu, hen til liften. Ja. Den er jo lige der fremme, hvor der også kører en vogn, kan man se. Ja, nu er vi så, vi kommer til parkeringspladsen. Ja. Nu er der ikke langt. Der holder en bil over, vi kender. Skal man op den? Den napper vi. Ja, så kom vi her ned til bilen som sagt. Og det blev til 9,95 km. Og det tog 3 timer og 38 minutter. Og det var jo lidt... det skulle være 10, hvad fanden var nu det var? 10,7 eller et eller andet kilometer. Så har vi nok sparet cirka 1,5 km deroppe, hvor vi gik noget andet deroppe. Og så skulle den kun have været 9,5, og så er den åbenbart blevet 500 meter længere eller sådan noget. Ja, jeg tror den blev 5, 6, 7, 800, mellem 500 til 1000 meter længere, fordi vi gik den her vej ned, i stedet for at fortsætte ned der, hvor de havde det der vejarbejde. Men så kan vi spare endnu mere end det oppe i toppen, så det var fint nok. Så nu er vi ude at handle ind. Der skulle vi lige købe nogle forskellige ting og sager til. Der skulle være noget til Karinas lillebror, skulle have noget, og Karinas mor og far skulle have noget, og Flemming og Stine skulle have noget, så der skal også være noget til Theo. Og det henter vi lige nu, så er det klart, så skal vi ikke det i morgen. Så har vi bare hele dagen i morgen til at kan lave et eller andet, vi gerne vil. Ja, det var også godt alle de andre dage, ikke også? Men så skal vi ikke sådan afkort den sidste dag for at gøre det. Så det er rigtig fint. Ja, så kom vi ud og skulle spise. Og vi kommer ind til bowlinghallen igen. Det lyder ligesom sådan et kedeligt sted at spise, men der er faktisk et rigtigt restaurant. Og ikke bare en bowlinghal, men en restaurant i. Så det er så også meget fint. Det er en stor set enig pizzeria. Der er masser af pizzerier og burgerbar, der har åbnet hernede. Men der er faktisk en del restauranter, der har... Nå, nu kan man slet ikke se mig. Men der er en del restauranter, som har lukket på grund af årstiden hernede. Og så er der dem, der så ikke har lukket. Der er faktisk flere af dem, der har rutark i dag. Og det er faktisk lige nok sådan noget mad, som Krigen godt kunne tænke sig i dag. Men det har de herinde. Og de har også plads herinde til os. Så det vil vi ind og spise nu. Så, og klokken er også lidt sent, fordi vi kommer jo sent hjem fra alt det, der vi lavet. Så klokken er blevet 8 næsten. Så det er meget fint. Så jeg smutter indenfor. Ja, så fik vi spist. Ja, vi gik ikke lige filmen, men det var fordi vi sad sådan lidt. Ja, ja, det fik vi ikke lige godt, nej. Nej, det er fint. Så jeg fik pizza med æg på. Ja. Men også masser andet. Der var både salami og pepperoni, som jo er en slags chili. Og så var der skinke også og gorgonzola. Mm. Så det smagte godt. Ja. Og jeg fik noget kød med brasede kartofler. Sådan en, hvad hedder det, steg. Ja. Det var lækkert. Sådan.